Ja, så er vi kommet til dagen 5, og dagens rute. Godmorgen i Mugga. Hvad er Bessie? Godmorgen. Er du også frisk? Hvad? Vi kom dejligt tidligt ind i aftes. Så det var 10:15. Jeg fik ikke engang lavet en godnat-video. Men ja, vi havde en fantastisk flot aften. Så I har noget at glæde jer til. Det har I jo allerede set, når jeg viser den her video, men det bliver igen en flot aften med solskin og fantastisk flot.
Jeg har sovet med ørepropper i nat, fordi at vi ligger jo lige ved det her udløb fra Mugga, og jeg kan ikke sove til sådan noget der, selvom det er sådan afslappende. Men, så jeg har været fuldstændig væk i 8 timer, så det er den bedste nattesøvn, vi har fået på turen indtil videre. Men vi har også en hård dag foran os. Jeg ved, aner ikke, hvor mange bæringer vi har, og hvor lange og hvor hårde og noget, men jeg tror, det er noget af det flotteste, vi kommer til at se. Jeg nogensinde kommer til at se Kano indtil videre. Så jeg glæder mig rigtig meget til i dag, men jeg er også lidt nervøs. Men ja, og der skal også være tid til at fiske lidt indimellem, så nå, men ja, nu vil vi op have morgenmad, Bassi. Vi skal op have morgenmad og videre, Bassi. Du får en hård dag også. Ja, du gør. Din gamle hund. Men du har også sovet længe. Han gik rigtig tidligt siden. Jeg tror, du har sovet 12 timer. Ah, jeg tror klokken var 8, da han fik aftensmad. Og så puttede han i seng. Ja, tror jeg. Så, see you later. Som I kan se her, så havde jeg lidt uheld i går, da vi skulle op igennem den kanal op til Femund i går, opstrøms. Så var det lidt hårdere, end jeg havde regnet med, at jeg skulle bruge ligesom sideplankerne der i den der kanal til at skubbe fra. Og så kom jeg til at låse den i en af de der indhak, der var, hvor der sad nogle store møtrikker for at holde de der planker på plads. Så der knækkede jeg det nederste af den gode palle, for den skadede palle, som jeg har limet her i vinter. Den er jo limet her, eller det var faktisk her i foråret, jeg revner den. Så der mangler jeg det sidste stykke her. Det er knækket af. Så det her, det bliver min primære over nu, og den anden bliver reserve. Så nu har jeg 2 over, der er skadet, men jeg må være lidt forsigtig med dem. Så, men vi er ved at pakke ned. Jeg håber, jeg er inden for en god times tid. Jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er nu, men den er lidt over 9, tror jeg. Nej, det kan ikke passe. Lidt over 8, selvfølgelig. Så hvis vi kan være afsted klokken 9, så er det 2 timer før end i går. Så, og vi klør nok lidt på, men ikke længere end som vi kan nå at restrukturere til i morgen. Fordi de næste 3 dage, de bliver nok lidt hårde. Så sådan er det. Jeg glæder mig til det, og se det dernede, men jeg er også lidt nervøs over de der bæringer, hvor mange bæringer der er nu. Nu faldt der noget på plads i går, fordi jeg havde længe ville teste det der med at bære kanoen med årene. Bare lidt for at teste det, og ved hvad, nogle gange når man skal, så finder man ud af det. Og selvfølgelig når man flytter sædet, så kan man, så, fordi det sidder i midten jo. Så er det lidt nemmere at holde balance med den. Så jeg bare kanoen for første gang i går. Det er jeg rimelig stolt over. Og ved hvad, det var faktisk ikke så slemt. Det er næsten... Ja, det gør lidt ondt på skuldrene. Der hvor kanoårene de ligger. Ligesom så. Men vi skal bære hen der. Lige på den anden side. Og så er det sådan lidt vanskeligt putte ind. Tror jeg. I hvert fald for Bassi bliver det lidt svært at komme hen til båden. Så det må jeg løse. Det kan selvfølgelig godt tage lidt tid. Men lige nu, da jeg ved at organisere, jeg vil godt lige have så få pakninger som muligt. Eller det her, det er jo en bæring, to bæring, kano tredje bæring, den store sæk fjerde bæring. Og så har jeg den sorte, så jeg kommer op på 5 bæringer.
det kan jeg ikke undgå. Det her, det er jo øl, fløde og mælk og grøntsager. Når de er ved at være væk, så skal jeg slet ikke bruge den der kanosæk mere. Og så den der slik, den kan jo komme ned i den store sealine. Så jeg er nede i 4. Så inden jeg skal have en kæmpe bæring nede med revsøen, så håber jeg, at jeg ligesom får spist det. Det er en bæring, jamen det sparer mig måske for 3 km. En bæring, altså dernede, for det er 1,5 km forventeligt. Jeg hugger den nok over i 2. Jeg har bare fået mange myggestik. Er du sindssyg, mand? Jeg tror, jeg har fået sted mellem 50 og 100 myggestik på benene. På ryggen har jeg også fået, og lidt på hænderne. Og jeg vil helst ikke bruge det der DICT der mygge. Men det kan godt være, jeg må ty til det. Men vi ses på båden. Hej, Ron. Starter vi på, det må være lørdag, søndag, mandag, tirsdag, det må være dag 4, men egentlig er det dag 5, hvis vi taler fredag med, men det er rute dag 4, det her. Vi har 8 km, så er vi nede ved en sø, og hvis vi når det i dag, så er vi så gassi. Det er vi. Jeg har smidt de lange bukser i dag, for jeg forventer, der skal arbejdes. Ligesom at sejle i Danmark. Og se for her er sol.
noget her, kan jeg se. Der skal vi nok have fart på. Det kan godt være, den bliver svært, at komme igennem den der. Så bliver ved med at tage fart på, når vi er... mindre kræfter. Det var sjovt. Det var sgu ikke bare lige, Basse. Hvis jeg ikke har snoren her ved mig, så bliver jeg godt nok
Nej. Læg det ned, læg det ned. Læg det ned, Basse. Læg det ned. Læg det. Jeg er i strammen igen. Wow, no. Not one. Not twice. Sådan en her, den siger ikke ud noget. Men der er sgu strøm, altså. Then the beauty is going on again. Kæft, det er dejligt at glide igennem vandet her. Ja, det er så nemt at være på kanotur. Der har aldrig været noget så nemt som kanotur. Bortset fra de der 1700 bæringer. Ej, hvad har jeg taget bæringer nu på den her tur her? Jeg tog 0 første dag. Ja. Anden dag, der tog jeg... Anden dag, det var jo i går. Lørdag. 0. Søndag. Går. Nej, jeg kan ikke finde ud af. Nej, passer ikke. Søndag, det tog jeg. Der tog jeg jo kun én bæring. To bæring, undskyld, ja, to bæring. Søndag tog, havde jeg to bæring. 0 og 2. Ja. Der lå vi i den der hytte. Der havde vi, der havde en enkelt bæring, og der hvor vi lå. Sejlede en kort tur, og så i går mandag, der havde vi 3 plus, og vi så havde den der gennem kanalen, der var rimelig fysisk hård. Så i dag, der har vi så haft en, og så har vi haft en whitewater. Åh, der er lidt sødt, hvor vi kan sejle noget her. Hvad siger jeg? Jeg var frygtet, at det kom. Og vi skulle igennem det der lille vandfald herhenne bag os. Første gang. Hvis jeg havde givet lidt mere knald på, så tror jeg, at jeg var kommet igennem. Men jeg troede, jeg var igennem. Så kom jeg til at kigge ned, så kunne jeg se, fuck, jeg rider på en sten, man. Eller et eller andet. Eller på modstrømmen. Så kunne jeg ikke, komme fremad, så var jeg nødt til at gå tilbage også. Jeg skal passe på med årene. Man kan godt knække dem i sådan en situation, der, hvor du sådan, prøver på at komme igennem. Men så prøvede vi anden gang, for jeg tænkte, at vi skulle bare have lidt mere fart på. Så kunne vi jo komme igennem, tænkte jeg. Så gav jeg den alt, hvad jeg kunne. Men så kom jeg forkert ind. Og så knaldede vi lige ind i en sten. Det tror jeg også, jeg filmede. Jeg har ikke kigget på spidsen, men heldigvis er den for stærk. Nå, det er lige før jeg glæder mig til en bæring, så jeg synes, at jeg fryser. Jeg glæder mig ikke. Men jeg er sgu lidt imponeret, altså. Jeg er lidt imponeret, fordi vi har faktisk fået lov til at... Vi har sejlet 700 meter. Så hvis vi nu kunne få lov til at sejle 2 kilometer. 2 kilometer. Så en bæring, ikke? Så måske en par kilometer igen. Men jeg kan høre, den er dernede. Men nu vil jeg tie stille.
sikkert nogle andre mennesker, der har taget den her tur, som jeg vil. Skirakken, Femund, Mugga, Revsø, Strygsø, Røya, Femund, Skirakken. Men der er ikke nogen, der har dokumenteret den, og lagt på YouTube i hvert fald. Går lidt forkert at rende nu. Nå, drenge, lige her, næste bæring er et hæt. Hvad fik vi lov til at sejle?
Vi fik nok lov til, at jamen, det passer meget godt. Det er det her stryg her, jeg mener, det får sådan en lille sving. Hvor går man op? Går man op på højre side derovre? Hvor langt det er herfra. Men det vi gør, det er, at vi tager den her hen. Der er nogle træer, vi kan binde kanoen med. Så tager vi den længst herovre. En rimelig hård bæring her. Og det der kommer til at ske, det er, at jeg skiller kanoen ad. Og den kommer til at så kræve to bæringer. Ikke? Men der er nogle af de løse ting, der er tilbage her, der skal med på de ture. Så det bliver ikke en sorte sæk der, den ved jeg ikke. Altså, den kan jeg måske tage næste gang sammen med den tynde der. Så jeg tror stadig ikke, jeg kan holde det på 5 bæringer. I alt med kano. Der er cirka 1,2 km. Det vil sige, at det er små 12 km. Det er ikke den der. Det var det, jeg troede først. Så gik jeg lige ned for, altså, for starten af det der vandfald der. Men der var jeg lige lidt mere. Shit, det her det bliver heavy. Jeg ved i hvert fald, jeg skal have noget kalorier, når jeg kommer frem. Men stille og roligt. Jeg tænker, der bliver flere banger i dag. Og vi ser, hvor mange vi kan holde til. Altså det første stykke her, det er det egentlig det nemmeste. Jeg kan godt se på højde med, altså konturerne på turbokortet, at jeg var inde. En stor en, men jeg har ikke lagt pit mærke i det. Men her ville det være ekstremt svært at komme forbi med kanoen. Så jeg tænkte, altså, skilt den ad. Så bærer jeg det bare. Den der sea line, den er rigtig god at gå med. Han ligger derop. Han ligger derop i snor.
Men jeg vil prøve at filme det meste. Ja. Lad mig med tungt det her. Der er lidt fugtigt område her, og jeg finder jeg multibær. Nej, det var faktisk ikke her, det var lidt længere fremme. Og der er også multibær her, men det er ikke modnet. Det smager godt nok lækkert. Nå, men lad os se det her. Det er multibær, det der. Men der står ikke ret mange. Der er en frø. Ja. Frog. En froggy. Der er sådan lidt blot her. Det har vi også stykket der er lidt. Der er flere multibær her også. Men de er desværre ikke modne. Men jeg fik der en. To, tror jeg. To eller tre. Åh. Bare skal gå med kameraet her. Det er faktisk hårdt. Så hvad har jeg her? 35 kilo, tror jeg. Og det havde jeg altså i den første arm, måske 30. 25, 30 plus det, jeg havde i hænderne. Det her, det er insane. Jeg havde ikke lige regnet med, at det var sådan hård bæring i dag, men jeg vidste godt, at det ville blive sygt det her. Så jeg kunne godt se på de nordmænd, jeg snakker med. Han er vist dansker, ham der. Man, jeg synes, det er sjovt. Det er hårdt, men det er sjovt. Det er udfordrende. Hvad kan du? Hvornår knækker du? Altså, hvor meget? Kan du klare psykisk smerte? Det er heldigvis helt perfekt vejr til at bære bæring. Nu er jeg med underbukser. Det blæser lidt, så det er ikke varmt. Så jeg får varmen alligevel. Men her fortsætter det bare det ene stryg efter det andet. Stryk, som de kalder det indover. Mere, det var faktisk her, at jeg spiste, tror jeg. Næh, det var hen ved den klippe der. Jeg skulle holde lidt til højre. Her er også noget morene. Jeg tipser på, at vi bliver trætte i aften. Bløde lort her. Oveni. Åh. Jeg tror nok til, at jeg har husket med. Lige hen til der, hvor vi skal begynde at gå opad. Så skal vi nemlig op af en bak. Og når vi sådan kommer godt op ad den, så skal vi lige lidt mere op. Og så er vi. Så går vi lidt nedad. Der hvor bæringen slutter. Ja, jeg samler dem. Og jeg tror der er en der er moden der. Der var der pause her. Der var der pause der. Den vil jeg lige have den der. Den er mere moden. Det er den også. Uff. Det smager sådan sød stikkelsbær med en sjov smag af den her, den er der også næsten moden.
Hvis det har været nordmænd, så har de slået mig ihjel. Flot af myre. Åh, der var heller ikke moden, men der var nogen, der havde trådt på den. Der var moden. Her kan man så fornemme. Her kan man så fornemme, at det går meget opad. Her, ikke? Det er de højdemeter, vi skal tage. Nå, så går den jo bare opad her. Anden afsnit af selve bæringen. Jeg har gået på bæringer siden, at jeg filmede det første stykke, fordi at jeg har lagt kameraet sidde fast. Den er lidt hårdere den her, stigning her. Fantastisk. Jeg vil godt have solskin til, men så kan jeg godt sige, at den her bæring været 3 gange over. Så jeg er glad for gråvejr lige nu. Jeg er glad for, at jeg får taget det meste af det her bæring, og endelig bliver for meget regnvejr.
hvert fald ingen risiko for, at man fryser, når man laver bæringer. Det er ligesom det, vi bærer forbi. Jeg tror, den vil være lidt tof. Både at sejle op og ned. Nej, man kan jo ikke sejle den op og ned. Kan man ikke. Ja, der er lige nu, men ja, det her er det sidste nedfald, altså. Stien går lidt så fint her. Men hvad hedder, er bæringssværhed? Jeg vil selvfølgelig klassificere den rimelig højt, fordi den er lang. Stien er fin, men den er lang. Ja, men jeg vil så stadigvæk sige, selvom der er nogle højdemeter, så er den en god sti. Så jeg ved det ikke. Det er nok den hårdeste, jeg har været på. Sådan, at jeg husker. Ikke fordi jeg har været på så mange de sidste år. Havde vi også nogle stykker, der var hårde, fordi det var regnvejr og sådan noget. Jeg vil sige, at den forstryksøen ned til Røje der, den var hård. Men det var mega glatte sten. Og jeg var træt, og jeg var presset, fordi det regnede, så jeg ville gerne i lejre. Så der er jeg tæt på at lave fejl, men det er jo ikke rutens skyld, men det var mere vejret og mit hoved. Nå, men nu satser jeg på, at vi kan bære resten på to. Jeg har tønder, og det jeg gør, der er en tynde dernede. Det jeg gør, det er, at jeg tager kanoting med til skilten ad. Og så kan jeg tage noget af tingene med tilbage. Så jeg er sikker på, at jeg kan have resten. Jeg kunne selvfølgelig også godt tage den store sea line med. Så kan jeg ligesom se, hvor meget det fylder.
Jeg tror nemlig nemt, det kan være en. Jeg har jo borgerne og sådan ting. Men det er en pæn lang, en. Vi er der nu. Vi tænker, vi ligger dernede. Der kan vi putte i igen. Og jeg aner ikke, hvad der kommer. Måske kommer der en bæring med om 300 meter, men jeg synes ikke, jeg kan høre noget. Åh, Basi. Du har det eddermame godt. Havde det bare været tynden, jeg havde været med nu. Tynden den er hård. Ja, ja. Det var sådan en bæring på, jeg ved det ikke, 1,5 kilometer, tror jeg. Så det er nogenlunde de samme, jeg regner med her fra den sø og så ned til Revsøen. Så nu er jeg forberedt. Hvor lang tid det tager. Jeg glemte selvfølgelig at kigge på klokken før. Men ja, nu har jeg 2 bæringer på hvor lang tid. Ja, 1 time og 20 minutter på 2 bæringer. Og der snakker jeg så lidt med de der nordmænd der. Men nu skal jeg tømme den rygsæk der. Og det er lidt problematisk, fordi det er regnvejrs mulighed. Så der skal jeg finde ud af, hvad jeg gør der. Så jeg tager chancen. Jeg har en rygsæk der. Altså det er specielt min sovepose, der er problemet, og basis tæppe. Så det er sådan set kun 2 ting, vi skal være helt sikre på at holde tørre. Jeg synes, det trækker lidt op. Men ja, nu vil jeg lige pære næste tur, få lidt at drikke, og så tager jeg den sea line med. Plus jeg skal have en hammer med. Det her, det er den ultimative fedeste oplevelse. Efter at have brugt faktisk hele dagen på at lave en bæring. Ja, det vil sige, at det passer ikke helt jo. Nå, men indtil videre. Så tror jeg, vi kan sejle videre. Jeg ved ikke, hvor langt. Vi har båret 12,5 km på vores ting. I alt, altså har jeg gået frem og tilbage. Nå, og så står vi på grund. Og det gør vi ikke længere. Wow. Og vi er sluppet fra regnen indtil videre. Altså, der skulle blive regnvejr klokken 3, og der er lige kommet stink. Stink eller 2. Og nu kommer der selvfølgelig lidt vand, men ej, der er sådan kære. Time, ikke? Om det så er 1 kilometer i timen, så der er så federe. Åh, her Bornholm, han er godt nok kommet bare arbejde. Føj! Jeg har sgu lort i munden. Den har gang i. Den siger, at vi er 9 km til vores mål. Det er jo nok en fornuftig mand gør jo.
forberedes. Der er nogen, der har telt der. That's not funny, Messi. Der må rejse op. Vi måtte lige tilbage efter Bassis hundesnor. Fordi der hvor vi kom frem, der kan jeg se, der var to telte og noget tarp op og
jeg ved ikke hvad det er, men jeg så ingen mennesker. Og mere lige ude at fiske. Men jeg vil sige, at glæden er ikke så høj den her gang, når vi sejler det her. Fordi nu ved jeg, at det er en bæring. Ja, kom der bare en ny. Jeg skulle have båret hen forbi den der også. Men det er det. Så hvor har vi stenen her? Den ligger der. Puha, det har været min hårdeste kanodag i mit liv. Spændende, men hold den ene bæring er sådan anden. Der kunne bare stå i hele tiden. Og den her, der kunne jeg have båret forbi. Jeg for at have lavet nogle bæringer, men jeg tror ikke, at det er lidt kortere i sidste ende. Altså efter jeg har fået at vide, så skulle vi kunne sejle et stykke vej nu. Så det håber jeg. Måske jeg snart skifter batteri. Hvor lang er klokken? Hvor lang tid har vi? Klokken er 6:15. Hvor vej skal vi? Det er mit map, det virker ikke særlig godt. Altså... må det ikke, vi skal til højre her?
Jeg håber lidt, at vi kan komme frem til den. Jeg havde regnet med at holde leje i går. Men no way, vi har fundet gjort det her i går. Det har her, det er så skodagtigt, men det er ligesom vi kommer i en rette retning her, føler jeg. I think. Det er enormt svært at se stenene i vandet, fordi der er uro, altså der er jo vandråber. Det regner, og det er sådan lidt småbølger, så jeg skal ikke se det.
Det vil sige, jeg kan godt klare en 2 km bæring af 1,5 km på en dag, men jeg tror ikke, jeg kunne det. Mugga det her. Jeg siger, hvilken vej skal vi her? Jeg tror, vi skal til højre. Vi skal lige ud.
drop det bare ud, Lasse. Ja, det ser jo nok lidt underligt ud, det der. Men ja, der er en grund. Og der er en grund til, at jeg ikke lige filmet så meget. Fordi vi bliver lidt presset på tid og på kræfter. Vi har jo lavet en lang bæring, og så har vi lavet et par bæringer med jer. Ja. Og så er vi faktisk kommet ned i det område, hvor jeg forventede at lå lejer i går. Jeg ville have ligget lejer her, måske 300 meter eller 500 meter herfra. Det er svært. Den svinger jo, og den går som en S-kurve hele tiden, så man flytter sig ikke ret mange meter. Og lige nu er vi jo så lige ved et nyt bæringssted. Og jeg har så snakket med en nordlandsk dansker faktisk, som har kommet 53 år op i Fimmelsmark, og han kender den som sin egen lomme. Så det var en fed info. Jeg har bare fået at vide, at jeg kommer til at bære meget. Tak. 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 Så hvad hedder... Der er en grund til, at folk ikke tager den her vej. Nå, men tilbage til det sjove. Så det er det her, ikke? Det er flot, mand. Men jeg har stryk mere der, jeg skal bære. Jeg ved ikke, hvor langt det er. Det gad jeg ikke finde ud af i dag. Vores kano ligger lige derhen. Så du kan se den. Men vi kom ind der. Derfra. Og både trætte og sultne. Våde. Lidt i panik. Fordi at nu skulle vi have lejre. Så fandt jeg det her bålsted her. Jeg havde godt set på afstand faktisk allerede fra båden, at der var en blodplads. Jeg havde så fået lidt information af ham, danskeren der. At der skulle være sådan et lidt sandsted her, lige før det flade sted, altså det flatwater her. Der er ikke ret meget vand, hvor man måske kan gå igennem vandet med båden, hvis man ønsker det. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør i morgen. Der skal jeg bære alligevel det næste stykke her. Den næste upstream der, den skal bæres. Men jeg vil godt lige vise, hvor vi ligger. Vi ligger bare der, et lille vig. Og båden er forholdsvis godt tømt, fordi vi skulle alligevel bære. Så tænkte jeg, at jeg tager tingene op i lejren. I stedet for at løbe, og så tager man én ting, og til sidst så har man en masse løse ting, og så har man overhovedet ikke styr på, hvad fanden. Og det er jo derover, vi er kommet. Hvis man kan lige ane noget vand igennem der, det er der, vi er kommet fra. Sådan en S-kurve rundt her, og så kommet ind her, ikke? Så vi har virkelig knoklet i dag, og det kommer vi til i morgen også, hvis vi har overhovedet energi til det. Vi skal have energi til det. Hvis vi skal have en chance for at komme til Revsøen løbet af en uge. Omkring en uge, altså i løbet af weekenden, skulle vi gerne være nede ved Revsøen. Hvis vi er det, så er vi seje. Jeg tror ikke, vi når det, men det får vi se. Vi gør, hvad vi kan, og Bassi, han er presset, men han kan næsten ikke... Jeg skulle ikke tage den tur med ham. Det skulle jeg ikke.
Jeg stod sådan lige over der, og jeg kunne slet ikke lade være med at tage ind, for det er så flot. Men vi kunne have sagt at lave en anden tur, som havde været lidt så sjov for ham og for mig. Men det her, det er challenge number one i mit liv. Pas nu på, at du ikke skvætter ned, Basi, mand. Han er så træt, han skulle bare ud og pisse. Og vi har ikke spist aftensmad endnu. Fordi det regnede, da vi kom. Så det drejede sig om at få tingene herop, og så lige få sat det tarp op. Hvor skulle det være? Teltpladsen, det skulle være der. Bålpladsen være derhenne, men der synes jeg ikke, jeg er rigtig, fordi vinden kommer ind ude fra vandet af. Så det bedste, jeg kunne få med de træer, sådan hurtigt, en hurtig setup, det synes jeg, det var sådan der. Jeg har lavet klar til en lille bålplads. Jeg tror ikke, jeg bruger det, for det blæser lige direkte hen, så det kommer hen i bålet, men det kan godt være, at jeg lavede et tiny lille bål, fordi at nu har de faktisk lovet lort at være flere dage, så jeg vil helst ikke bruge gas, hvis jeg kan undgå det. Jeg skal ud og finde lidt pind, lidt brænde. Jeg har lidt liggende her. Lidt kvas. Det er lige før det nok. Jeg skal varme pølse og lave noget kartoffelmos. Det er det. Og så måske lige koge noget vand til i morgen. Og sådan noget som det her, det må man jo ikke tage. Men man må godt bruge det som optænding. Ej, det må man faktisk ikke. Man må faktisk ikke brække en kvist af de der. Men hvis der ligger noget, og der ligger træ hen i vandkanten derhen, men den er rimelig stor. Så har meget energi at skære et stort træ. Ikke? Så det jeg altid gør, jeg går altid 90 grader ud fra lejren. Bum. Fordi, hvorfor gør jeg det? Fordi der er ikke noget grund til at videre. Der har jeg spottet en lille træ, en lille der ligger. Der skal jeg næsten ingenting til. Og så går jeg bare lidt stille og roligt. Langsomt. Kigger til huset. Der er et derhen, der måske kunne være. Der hænger et der. Ja. Og jeg gider ikke gå for langt. Det er også videre mørkt. Altså vi skal i gang med noget mad, og vi skal have fylde energi på lageren. Okay, her er en bæresti her. Okay. Så det fandt vi lige ud af noget. Fordi jeg har gået dernede, men det er nok fiskestien. Men der er mange, der går ind. Det ligger der. Oh. Ups, der var det. Det er en god måde at lige finde brænde på, det er lige gå sådan en lille tur, ikke? Hvad er det her værd? Spark til det, ikke? Knækker det, så er der stadigvæk noget brændværdi. Ja, det kan man godt bruge. Det kan man bare godt bruge. Det her, det er rigeligt. Det er 2-3 grene her. Så har vi rigeligt, og der ligger flere træer her, ikke? Så her, der skal vi bare tilbage, så er vi klar. Så kan vi lave bål. Der er grund til at gå helt derned, hvis der er noget, der er tættere på. Det her, det er pillerbrændt. Kæft, der er dejligt her, mand. Der er ingen mennesker. Der har været så mange mennesker de første par dage her. Jeg har været træt af dem, mand. Der er en bålplads der, den har jeg godt set. Og der ligger faktisk en tykker en der, og der ligger nogle grene. Det tror jeg, der er nok. Det er nemlig fint. Det er rigtig norsk brænde her, og det stinker. Det er typisk sådan noget her. Det er lige før jeg har nok. Men det er den der. Altså jeg kunne godt trække båden op igennem det vand der fra land af. Men den der, den her, der er for meget knald på. Den kan man ikke trække, altså den kan man ikke line. Line vil sige, at man har en snor, som regel, enten i den ene ende eller begge. Og så trækker man den op. Måske. Det bedste det er jo at være to personer om det. Og altid redningsvest på, specielt hvis det er sådan halvfarligt noget, ikke?
Men så det er ikke ret dybt her. Der er også nogen, der har haft en lille bålplads der. Det er jo fordi, når der er meget vind, ikke, så søger man lidt ind. Ja, det er jo fin plads her, ikke? Og så er telt, ikke? Så har man en super god plads. Der er også lidt brænde der. Det kan jeg godt bruge det der. Men vi er jo ikke kommet så langt, som vi ville, men vi er kommet så langt, som vi kunne. Og så kan man ikke gøre mere. Vi har jo mange hviledage, som vi kan tage på. Så vi skal nok nå tilbage til bilen, til vi skal hjem. Det er helt overvist. Men der skal ikke lægges på den lade side. Der skal ikke lægges... Er du sulten? Hva? Er du sulten? Det er jeg da. Er du sindssygt, jeg er sulten? Jeg skal nok finde noget mad til dig. Jeg vil så sige, jeg tror ikke, jeg vil filme så meget uden for turen nu. Problemet er nemlig, at de har faktisk lukket gråvejr i mange dage. Vi har været svineheldige, jeg fik lavet en del i går. Men ikke ret længe. Så jeg skal spare strøm. Så sådan længere er den ikke. Og det er alvorligt i år. Og jeg har også strøm. Og jeg skal jo bruge til at kunne filme, og jeg skal bruge til min navigation. Ellers, og til nødsenderen selvfølgelig, navigation. Hvis jeg ikke har det, så film går jo i anden række. Hvad det angår, sikkerhed går altid først, husk det. Mad og alle ting, og hvile med din krop, når du har mange bæringer, husk det nu. Få spist noget, få drukket noget hele tiden. Ellers så løber du fuldstændig hjernekold, og så laver du fejl. Jeg synes egentlig, jeg har gået det fint i dag. Godt mærke her den sidste time, der har været træt op i hovedet. Jeg havde svært ved at fokusere, når jeg så kortet. Ligesom, hvad vej skal vi? Altså, det er sådan en små tegn der, okay, så er der vist tid til at lege, ikke? Ej, jeg sidder her og tænker lidt. Jeg har et bål her, ikke? Jeg vil lave et bål, så har jeg et telt. Det er rimelig tæt på. Tør jeg det? Det skal godt mig kun være et lille bål. Hvad kan jeg ellers gøre? Jeg har sin bedste i seng, så han er derinde jo. Jeg tænker, hvorfor skal jeg flytte teltet eller hvad? Det kunne jeg jo egentlig godt. Jeg overvejer lige. Jeg overvejede hurtigt, at det duer ikke. Jeg kan ikke have teltstående 2 meter. Fra en bålplads. Det er, jeg flyttede lige hurtigt, men så kan jeg lave bål her. Men nu skal jeg bare have noget lys, og så kan jeg lave bål. Der er god plads. Vinden har også lagt sig lidt. Så jeg synes faktisk, at vi har en fed lejr her. Den er ikke flot. Det er den ikke, men jeg synes alligevel, nu jeg har justeret lidt på den. Der er god dybde i den. Og så er der rimelig meget panik. men sådan er det. Når man er på tur. Man er smadret i sin fucking krop, altså. Hver eneste fiber har ydet alt, hvad den kunne i 12 timer. Og jeg har ikke spist noget mad nu. Det har jeg ikke. Jeg har sørget for lejer, jeg har sørget for basi, jeg har sørget for vand, jeg har sørget for brænde. Men jeg har ikke spist endnu. Det gør jeg faktisk nu. Mad, det er det sidste. I sådan en situation. Fordi det er jo ikke sådan, at jeg går hen og laver en masse dumme fejl nu, fordi jeg er sulten. Nej, nej. Det er, når jeg er ude at gå, når jeg altså bærer og alt det der. Der er risiko. Og ude på båden, ikke? Herinde, der prioriterer jeg basi, leger, blive tør. Altså bare det at kunne blive
jeg fik lavet tørt tøj på, ikke? Det er vigtigt. Meget vigtigt. Og så skal vi i seng. Men det jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal lave tænde det bål op. Og så samtidig med det, jeg laver det bål der, så laver jeg klar til aftensmad. Og så løber jeg en time, så kan vi være i seng. Jeg tror, jeg kommer ned til nedre Mugsøen på 3 dage. Det er mit mål. Hvis jeg kan komme der på 3 dage, så er det på fredag. Så jeg har 2 yderligere dage til at komme til Revsøen. Så jeg er på Revsøen på 5 dage, plus de 2 dage, jeg har brugt. Så det er en uge. Og så er vi klar til at rykke sydpå, ikke? Ja. Ja, vi har været på en lang tur i dag, ikke? Og har været presset. Men derfor skal vi stadig have god mad. Så i dag, der laver vi sådan en pølseret. Det er sådan en helt klassisk løg, pølse, fløde og kartofler, ikke? Det er sådan en dansk klassisk ting, ikke? Og øl. Så det her, det er starten. Og der er knald på, så jeg er nødt til at ligge lige, jeg holder kameraet i hånden, mand. Så har vi jo tilsat pølserne. Og hvis man gerne vil have noget specielt smag på det der, jamen, det er jo en fin måde at putte noget hvidløg på og sådan noget. Så skal det bare ristes af, og så hælder jeg noget fløde på. Koger lidt ind. Putter lidt vand på. Kartoffelmospulver. Bum, færdig. Og så kan jeg spise min mad. Jeg er havresøgen. Jeg har spist frokost. En dås tun og solskiv robrød kl. 2. Så jeg er ved at være hammersult, mand. Min mave skriger faktisk nærmest. Så jeg skal jo i seng. Så det må godt gå lidt quick. Yes.